Desertørerne handler om to meget forskellige familier. Den ene, Kappel Bruun, er en rigmandsfamilie på Frederiksberg. En familie, som ejer en multinational tøjvirksomhed. Den anden, Nielsen, er en familie fra Vestjylland, som er præget af vold og druk. Fra den familie kommer vores hovedperson, Mark Nielsen. Han har revet sig fri af sin hårde opvækst. Han har brudt sin sociale arv, har fået en god uddannelse, er blevet ansat hos Kappel Bruun firmaet, er også blevet kæreste med en af Kappel Bruun familiens døtre, og er i gang med at arbejde sig op i hierarkiet. Men han opdager hurtigt, at ikke alt er godt hos Kappel Bruun. Og samtidig så plages han af de tråde, som stadigvæk binder ham til hans egen familie og til den opvækst, han egentlig gerne ville lægge bag sig. Jeg har med Desertørerne ville skrive en stor roman om to familier fra hver sin ende af det danske samfund. Så har det også været min ambition at væve de her enkelte personlige historier sammen med den store bagvedliggende samfundsfortælling, som jo er en historie, der tilhører os alle sammen. Og jeg har været optaget af den udvikling, der er sket i vores samfund op gennem nullerne, som jeg synes har med erobring at gøre. Der kunne man for eksempel nævne økonomien, den helt vilde økonomiske fest, der var op gennem nullerne, og som jo endte med en nedtur i finanskrisen. Noget andet, det var, at vi pludselig begyndte at deltage i krige, som jo også var en form for erobring, og som også er endt i en eller anden form for nedtur, tror jeg, de fleste er enige om. Så Desertørerne, det er en roman, som, ja, man kunne sige, det er en stor samtidsroman, som netop gerne vil knytte den lille og den store historie sammen. Og samtidig så er det også for mig en enorm udfordring at skrive sådan et stort værk, som jo ender med at blive på måske 1400-1500 sider, og som bliver udgivet efterhånden, som de enkelte bind bliver færdige. Det vil sige, at da første bind udkom, var de næste bind ikke færdige, og nu hvor bind 2 udkommer, er der heller ikke skrevet en slutning på romanen. Det er for mig meget spændende og nervepirrende, og jeg håber også, at det for læserne vil være spændende at følge den her proces og følge personernes udvikling efterhånden, som de her bind de udkommer.